Vi vil gerne have jer alle sammen til at høre det her. Trygve, som blev bortført for 8 år siden, han har identificeret det som den lyd, han hørte døgnet rundt, da han blev holdt fanget. Det er det eneste spor, vi har lige nu på, hvor at børnene de kan være. Og jeg ved godt, at der er en chance for, at vi ikke finder dem. Eller Karl i live. Det skal ske det, at jeg skal ind og hente en lille dame, jeg har mødt i Thailand. Og skal ind og se, at hun kommer i lufthavnen. Så du kan fandme tro, det glæder mig der. Så har jeg lavet sådan en lille skab her, så hun har let og kan hænge sine ting i. Alle mine egne ting, og det ligger inde i skabet ved siden af i min mors værelse nemlig. Så det er selvfølgelig helt slippe fra, det var noget flæskesteg, det vil jeg aldrig kunne gøre. Det. Ja, vi har udelukket forskellige typer fabrikker indtil videre. Udløber en generator. Nej, de kører i højere tempo. Og med en mere konstant lyd. Det er jo ikke sikkert, at den kan puste præcis som... Altså, du sagde, der var nede ved et bådehus. Så det er nede ved vandet, ikke? Jo. Jeg tror, jeg ved, hvad det er.